har det med små ting og... Ja, med elektronik og gøjl. Ja, jamen vi har lavet nogle hurtige mock-ups, der skulle adressere de placeringer, vi blev enige om med Jens Havmand og så videre. Så vi opererede ud fra at have HTC'en her i posen, og så simpelthen have først at finde ud af at få den fastholdt på en nogenlunde fornuftig måde. Simpelthen have en udfræsning til kameralinsen, så den kunne komme igennem, og så simpelthen have sådan, at man stadigvæk kunne betjene tasten her om bagpå, og det der egentlig går ind og holder den, det er sådan set, vi holder på posen i det her tilfælde, fordi vi ikke har noget, der ligesom vakuumpakker, og vi kan komme tæt nok på telefonen. Den her fungerer ligesom den her plade her, der gør, at vi kan fastmontere den på hækken af båden der, men ellers så skal det her simpelthen spændes fast på den her led, og så skal vi have den sat sammen med de her klemmer på roret. Den skulle være dimensioneret efter en 505-jolles roer, så det er muligvis en lille smule overkill. Kan du prøve at lave en samling, han har sagt, som det, vi forestiller os, det skal suge? Det kan vi sagtens. Fordi HTC'en skal i første omgang uden vores... det var den forkerte side. I første omgang uden linsen. I posen her, så vi lige... presset så meget luft ud som overhovedet muligt. Og skal vi lige have den lined up. Sat sammen her. Så skal vi på en eller anden måde have presset. Hvad er det for noget, du ligger nedenunder? Der ligger du den her. Der ligger simpelthen pladen, hvor der er hul igennem her til linsen her. Vi skal nok have fundet nogle navne til de dele der. Ja, det må vi på et eller andet tidspunkt. Men altså det her, det er ligesom på en eller anden måde forpladen, fordi skærmen bliver bagsiden. Ja. Den her, den skal vi så have klemt sammen om her. Her lukker vi lige ind, sådan så vi ikke borer igennem posen. Men så sætter vi den egentlig fast sådan her med skruerne. Holderen indtil videre. Ja. Den her plade skulle så simpelthen have været sat på her, men man kan simpelthen også bare lige skrue den på fra den her side af. Med nogle skruer, men det skal vi simpelthen lige have målt i forhold til, hvor den sidder på roret. Og tilsvarende her vil vi faktisk også kunne simpelthen montere den på den her plade her, der så vil kunne ligge eller lige kigge over en hæk eller et eller andet. Og det samme, at den her plade simpelthen gør det ud for den her. Okay. Og vi kan montere den også på en hæk. Så vi har ligesom sådan et fastholdelses- altså det er og indstillingsaggregat, og så har vi et påspændings- Det vil højst sandsynligt være noget, man i de næste par forsøg, som man ville have fræst ud, altså med en fræser, så du fik noget, der var lidt mere, altså der sluttede mere tæt, og som forholdt sig for eksempel til vakuumformen, og gjorde, at vi kan begynde at proppe den her linse med ind i os. Hvordan, hvad skulle sådan noget fremstilles i? Plast, eller? Ja, altså som udgangspunkt vil det nok være plast, muligvis med nogle kammer til skum, for det vi har af problemer lige nu, det er for eksempel, at det her aggregat, det kræver sådan set... Altså den påspænding til bommen, der... Ja, den påspænding til bommen. For at den ikke skal synke og tage telefonen med til bunds, skal vi have monteret denne uelegante flydeklods på. Men hvad skulle det her fremstilles af? Der tror jeg faktisk også stadigvæk, vi er nede i noget aluminium. Men i selvfølgelig en tyndere dimension, hvor man simpelthen så vil bukke det rundt og få væsentligt mindre gods. Noget af det, der er tungt ved det her, det er faktisk de her metal... bolde, altså de er jo i stål, og de vejer faktisk i sig selv lige så meget som aluminiumsdelen. Du kan ikke forestille, at der findes noget, som kan gribe om sådan en... Jo, det kunne der sikkert godt. Det her, det er jo sådan set bare, det her er sådan set bare en mock-up. Ja, det er så det. Altså en research vil sikkert kunne finde et eller andet, som, der løste det bedre. Ja, som måske også var... Ja, okay. Lettere. Ja, fordi altså vægten er jo... Ja, det er et issue. Ja, det er et issue i det her. Det er klart. Men altså, det her kan slankes, og det her kan selvfølgelig også slankes væsentligt. Det her, det er udelukkende, det er det, vi kalder quick and dirty-fasen. Det er for at se, om tingene kan lade sig gøre. Ja, okay. Det er simpelthen for at finde de rette positioner, og så når vi har en eller anden rå form, så begynder vi at forhærlige den og skære ind til benet og optimere formen, når vi ved, at vi har et eller andet, der er værd at gå videre med.